Så hvad nødråb til Harald. Det er Mads Hvidt, som spørger. Den får styr på min krop. Den har det med at hælde svagt til venstre, når jeg løber mod syd. Det bevirker, at når jeg løber længe nok, så ender jeg altid med at ramme en gammel mand. Han bliver så vred. Hvad gør jeg? Og siger endelig ikke, at jeg skal holde op med at løbe mod syd. Det er lige før min næse var blevet helt normalt at se på her, men det er sådan, at man nok lige skal huske på også i den forbindelse. Det er jo, at når en mand endelig begynder at løbe, så må man aldrig stoppe ham. Det er godt for alt. Det vil jeg aldrig bede om. Det er sådan, du skal passe på med. Det er det udgangspunkt, som du har, og sådan som der lugter af gylde hele vejen ned langs den jyske højderyg, så tror jeg, du skal prøve at holde lidt til venstre. Ellers så vil du ind ud i Vadehavet meget snart. Hr. Hvidt. Det er jo sjovt, du hedder Hr. Hvidt, når jeg hedder Weiss til mellemnavn. Tyskland. Der er kendt som Harald Weiss Alles. Jeg kører det samme show her på nogle tyske kanaler. Og det bliver mest vist Tutti Frutti. Men tyskerne, de er lidt mere op på beatet med at stille nogle spørgsmål. For eksempel her. Mens jeg har været i Dubai, og jeg er faktisk blevet headhunted til Dubai. Så kunne Beirut lade mig komme afsted. Der var nogle oliesjejker dernede, som jeg lige var. Der er lige blevet headhunted, det tror jeg nok lige, man skal skrive i CV'et. Det ser sgu godt ud, når man er blevet headhunted. Så er jeg dernede og rådgive dem i noget med nogle bygninger og veje og sådan noget, ikke? Og kæft, man, det gør med stærkt dernede. Og sagt, prøv at bygge en vej der den ene dag, så er der bygget den næste dag, så siger jeg, prøv at få det hele til at ligne lidt mere Las Vegas. Whoop til mand, så gør de det. Så det synes jeg, det var sgu meget sjovt, ikke? Den første uge. Hurtigt så savner man også det hele derhjemme, ikke? Lynhurtigt, ikke? Ude bedst hjemme, ude godt hjemme, øst-vest hjemme bedst. Og jeg synes også, det er værd lige at få med i den her omgang, at det er faktisk videnskabeligt bevist, at når mænd har smerter, så gør det faktisk mere nas, end når kvinder har smerter. Det er meget god lige at have i baghovedet, ikke? Jeg tror ikke lige, jeg kan nå mere, fordi det er langt over min sengetid. Pas godt på jer selv. Der er sgu ikke nogen andre, der gør det. Hej hej.